alle sammen, velkommen til den her video. Nu i dag skal vi spille Mordermester vi inde i det nye map. Vi skal op i forlystelserne. Er der forlystelser? Ja, kom. Kom med mig. Vi skal også ja, kom. Nu vi ser der rundt. Det er mit guld det her. Tag et guld, tjek et guld. Tag et guld. Kom med mig. Så viser jeg dig, hvor man kan tage forlystelsen. Der er et guld mere, det tager jeg. Hey, du skal ikke tage mit guld. Han er morder! Nej. Ja, spektat mig. Ja. Hallo, og du kan du ikke se mit lig? Jo. Det går bare dernede, og så kan du trykke lidt på det. Jeg skal væk. Han er efter mig. Nej, jeg skal væk. Jeg har råd mig til at sidde og gå væk. Og væk. Nej, tag forlystelsen. Ja, jeg er væk. Og han er efter mig, og jeg kan ikke lide det. Men jeg har snart 10 guld, og det har jeg lige om lidt. Jeg mangler 1. Okay, jeg skal have et stykke guld. Er det okay heroppe? 1 gold. Jeg har taget en forlystelse. Ja, GG. Yes, godt. Du tog forlystelsen, som jeg sagde. Ej, det er en rollercoaster. Ej, den er alt for vild. Den er alt for vild. Nu tager vi en ny en. Ja. Er det en af de nye? Nej, Okay, bagefter den her, så stopper vi. For jeg skal snart på camping. Så vi heldigvis lige nåede at lave en video inden. Rip Innocent. Hvad er du, morder? Vi hopper i Void. Okay. Træk i håndtaget. Når jeg trækker i håndtaget. Kom. Vi skal du fik 3. Ups. Vi hopper ned. Ja. Vi skal dø. Vi skal prøve de nye map. Kom nu. Okay, 3, 2, 1. Butter. Og så tager du ny en. Ja. Please det med en potion. Den er mega god. Nej, den her, den er fin nok. Den filmer vi bare. Nu skal I hoppe. Nej. Hvor er du henne? Jeg er lige om lidt. Jeg tror. Nej, jeg er ved den der rollercoaster, hvor man starter den. Nu skal I om bag dig. Okay. Og vi siger, hvis vi er morder. Ja. Og så teamer vi op. Og så går vi sammen. Og så når detektiven han er død, så tager jeg buen, og så venter jeg bare, indtil han har dræbt alle. Detektiven have dropped the boo. Jeg picket op. Den er blevet picket op. Han dræbte mig. Ja, jeg får den. Jeg fik den. Han dræbte mig. Hvem er morder? Det er hende der. Det er ham der. Ja. Det var det ikke. Nej. Tag en ny en. Ja. Please, det bliver den der potion, så er det sådan. Ja, man kan blive usynlig og sådan noget. Og slowness og så. Hoop. Den her rundt, det her. Okay, vi ser lige om vi bliver noget. Nu er det at Hypixel, den her lægger for mig. Ja. Så er der en hoop. Okay. Hypixel, den lægger lige nu for mig. Det gør den nogle gange på min computer. Sådan at jeg næsten ikke engang kan gå på Hypixel. Men ja. Tager du ny en? Ja, det gør jeg lige om lidt. Det lægger helt vildt lige nu. Der er ikke nogen celler med. Kan I se det? Prøv at se, folkens. Skal I se, det lægger helt vildt? Okay, jeg tror lige, okay, vi går ind i den sidste Mordermester. Jeg håber ikke, at bliver morder. Nej, det skal være potion. Yes, det blev potion. Jamen, det lægger helt vildt for mig. Jeg kan næsten ikke gå. Så prøv at stå stille. Så nu kan jeg lidt. Men meget lidt. Det er potion. Jeg bliver heldigvis innocent. Jamen, hvis du møder, og du får 10 stykker guld, så får du en bue. Ja, jeg købte en potion. Hvad er det for en? Yes. Der står mystery potion. Eller... Ja, hvad gør den? Ja, jeg fik speed. Du speed? Ja, jeg kan se, måske... Nogle gange så kan jeg se, hvad for nogle potions jeg kan have. Jeg tror, det er højst op til 5. Tror jeg nok, det var. Jeg prøver lige at drikke en rød en. Wow, jeg fik slowness, som jeg hele tiden gør.
kan man godt tage kisterne. Nej. Jeg døde. Var det dig, der var detektiv? Nej, jeg døde af en detektiv, der prøvede at dræbe mig. Hvorhen var den? Den er ved biblioteket. Ja, men jeg kan ikke se noget. Jeg har fået blindness. Nej, så døde jeg. Okay, vi går ud i lobbyen. Ja. Undskyld, det her har været en kedelig episode. Jeg ved det godt. Fordi vi har ikke lavet nogen videoer. Vi har bare lyst til at lige at lave en video. Vi har bare lige lyst til at lave en video. Lige nu. Okay, er du klar? Okay, lobby hvad? Hvor er du henne? Lobby hvad? 19. Nej, 20. Okay. Det ligger helt vildt for mig lige nu. Helt vildt. Helt vildt. Okay, ja. 20. Jeg er i lobby 19. Lol. Okay, jeg er klar. Hvor er du henne? Jeg er der nu. Hvor skal vi være der, som vi var før? Ja. Okay, det ligger helt vildt for mig. Helt vildt. Okay, jeg tror, jeg kan løbe nu. Ja, det kan jeg. Hej, Bær. Høj, jo. Okay. Er du klar? Ses, folkens. Ses. Ej, husk at abonnere. Ja. Hej!